Søndag den 5. februar var der igen reptilmesse i Næstved. Køen ved indgangen var lang allerede længe før dørene blev slået op. Af hensyn til pladsen er messen flyttet til Herlufholm-hallerne, da interessen i 2016 var så stor, at den nærmest sprængte alle rammer på Grønnegades kaserne. I dette korte indslag, som følges op af et længere i nær fremtid, får vi et glimt fra messen. Jeg synes, det går rigtig, rigtig godt. Vi er kommet rigtig godt fra start, og vi er rigtig godt besøgt, og folk er glade, så det er helt fantastisk dejligt. Der var næsten 100 meter kø, tror jeg, og den varede ved stort set 50 minutter af messens åbningstid. Så det er dejligt, og der kommer stadig folk til, så det er helt fint. Hvor mange er der egentlig at udstille her? Vi har 60 forskellige stande i dag, fordelt over 360 meter bord. Jeg håber på, at vi runder 2500 besøgende i dag. Det ser lovende ud lige nu i hvert fald, så det må tiden vise, når vi lukker klokken 4, hvad vi nåede op med. De mange udstillere fortalte flittigt om sine interesser, og nu skal vi hilse på Robert, der var en af udstillerne. Jeg har tæppepytoner med, hedder de på dansk, som ligger her. Tæppepytonerne, de lever i Australien. I hele Australien, faktisk. Og jeg har bare, jeg har været fascineret af dem i 8 år, tror jeg. Og så har jeg avlet dem de sidste 5 år. Og får lavet en hel masse forskellige farver. Morfer, som det hedder. Men har også masser af rene, ligesom den her. Den er præcis, som den ser ud i naturen. Det hedder en diamantpyton, men er også en del af tæppepytonkomplekset. Og den er faktisk fra 99, så den er en del år på banen. Den bliver 18 i år. Og så derudover, så har jeg en masse farver med af dem, som I kan se her. Jeg har både noget til begynderen og til den kredsende kender. Jamen herover der har vi faktisk en hybrid. Det er simpelthen en krydsning mellem en træpyton og en tæppepyton. Og så har den som genet fra en tæppepyton indover, der hedder jaguar. Og det hedder så en jackpondro. Det bliver meget indviklet, det ved jeg godt, men det kan ikke gøres lettere. Og så har vi en rød regnbuebruger her. Super, super flot, som hvis man kan nærmest se, at den faktisk har sådan en regnbueskær. Derfra er navnet regnbuebruger. Og så har vi en masse af ungerne. Han er faktisk far til dem her, der ligger her. Det er ligesom jeg to. Ja. Det er to. Ja. Du skal bare have en rigtig vej, sådan, så du ikke stikker dig. Var det god, Malte?